Hej Maja. Hej. Du har lige været med til at bringe jeres skole videre i første runde i Ekstrabladets skolefodboldturnering. I vandt sådan rimelig stort. Hvis du skal sige lidt om kampen, hvad vil det så være? Første halvleg, der synes jeg også, vi spillede meget godt, men så Gyngehus, de var mere med i kampen end anden halvleg. Synes jeg selv i hvert fald. Og så fik vi en af vores spillere hat-trick. Eller så gjorde hun det. Jeg synes bare, den var meget god. Hvis du ser på jer som hold, tror du så, I har en chance videre i turneringen? Ja, det vil jeg i hvert fald sige, fordi vi har en meget god målmand, plus mange gode spillere på banen. Så vi håber på, at I også vinder den næste kamp? Ja, selvfølgelig. Vi skal i hvert fald have held og lykke med det, og tillykke med sejren og med fidusbamsen i dag. Jo.